Jamen, god formiddag. Godt at være her i Skjern, og jeg skal dele nogle ting med jer omkring velsignelse, men allerførst så skal jeg er blevet ved med at opleve her i mødet under lovsangen, at han har mindet mig om en oplevelse, jeg havde for en del år siden, som jeg føler, jeg skal dele, inden at jeg deler Guds ord med jer. Og jeg tror, den specielt har adresse til en eller måske flere, som oplever, at Gud har talt til dig om noget, og det giver ikke rigtig mening, det du oplever, at Gud har lagt ned i dit hjerte. Du kan ikke rigtig få det til at hænge sammen. Sådan en oplevelse havde jeg for mange år siden. Jeg stod og underviste en masse menighedsledere i Argentina, oppe i provinsen Corrientes, også hovedstaden for provinsen hedder også Corrientes. Og de var kommet ind fra cirka 100 menigheder, kommet ind der, og jeg havde fået til opgave at have undervisning der om dagen og have møder om aftenen. Jeg tror, det var tredje gang eller sådan noget, jeg var ude at besøge vores missionærer der. Og så havde jeg fået lagt på hjerte at tale om, alle ville være evangelister derude. De ville have store kampagner. Der var vækkelser, og tusindvis af mennesker oplevede Herren. Og jeg havde sådan fået lagt på hjerte, jeg skulle tale om, at en menighed også brug for hyrder. Det er ikke nok, at evangeliet bliver forkyndt. Der skal også være nogen, der hjælper mennesker ind i alt det, som Gud har for dem. Til den samling, så var der kommet et par, som havde besluttet at stoppe i tjeneste, fordi at manden, han oplevede simpelthen, han var ikke evangelist, han ville bare være hyrde. Men han syntes ikke, han passede ind i alt det, der blev talt om osv. Så når jeg var færdig, så kom han faktisk grædende frem, og vi stod og bad sammen. Og det var jo herligt at opleve, men nede bagved, der sad der, kvinderne, de holdt sig for sig, og sad dernede. Og der er hans kone siddet nede og oplevet, at Herren havde givet hende en hilsen til mig. Og hun havde fået et ord, der lød sådan her, Puebla har brug for din hjælp. Og hun måtte spørge de andre, Puebla, hvor er Puebla henne? Og de sad og fandt ud af, at Puebla, det er en stor, det er en millionby, som ligger syd for Mexico City. Og det kom hun så op og sagde, jeg har en hilsen til dig fra Herren. Puebla har brug for din hjælp. Og det sagde mig simpelthen ingenting. Så når vi kørte hjem fra den samling, så vores missionær, Bengt Axel, så siger til ham, altså, Bengt, man får så mange profetier. Og så kigger han på mig med sådan ret alvorlige øjne, og så siger han, hvis jeg var dig, så ville jeg lytte godt efter, hvad der er sagt til dig, for hun er ikke hvem som helst. Og det fik jo selvfølgelig min opmærksomhed. Men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre ved det, og så når jeg kom hjem igen, så det var simpelthen irriterende, jeg kunne ikke komme af med det. Og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre med det. Puebla i Mexico, jeg ved ikke, om I ved, hvor Puebla ligger henne. Jeg har aldrig hørt om den før, men den er noget større end København, så det er jo en stor by. Men det sagde mig simpelthen ingenting. Og det værste, det var jo, at jeg kunne ikke komme af med det. Det blev ved, og det blev ved at forfølge mig. Og så kom stævnet i Mariager, og jeg sad også som bestyrelsesformand for noget, der hed Ibra Radio. Og så tænkte jeg, jeg kan jo dele det med dem. Og hvis det er sådan, at de lukker det ned, så er jeg fri for det. Altså, jeg kan jo ikke blive ved med at gå rundt og have det på den her måde. Og jeg havde faktisk en forventning til, at når jeg gik til det bestyrelsesmøde, så var det slut, og så kunne jeg blive fri for det, der plagede mig. For det blev ved og ved og ved. Det var der bare hele tiden. Jeg kommer til bestyrelsesmødet, og så deler jeg det med dem.
og de bliver større og større, smilen bliver større og større, og jeg tænker, hvad sker der her? Og når jeg har delt med dem, så siger de, det lyder spændende. Det må vi se, hvad Herren vil med det. Og jeg kan huske, jeg gik fra bestyrelsesmødet og skulle ned og spise, og jeg gik faktisk var lidt ærgerlig. For jeg tænkte, det giver jo stadig ingen mening. Der var ikke kommet noget svar andet, end at de synes, det lyder spændende. Og så kommer jeg ned, jer der har været på stævnet i Mariager, I kender det der, at man kan nogle gange stå i lang tid i en kø, før man får mulighed for at få sin mad. Og der stod jeg. Jeg har stået og grublet over det her. Jeg var sådan lidt småirriteret over, at de ikke havde sagt, det synes vi, du skal glemme alt om, når du ikke ved, hvad du skal bruge det til. Og mens jeg står der i køen, så er der pludselig en, der prikker mig på skulderen. En, der hedder Birte Andersen, som var vel sekretariatschef for Dansk Missionsråd. Og så siger hun til mig, hej Jørgen, jeg har noget familie, du skal hilse på. De er missionsansvarlige for pinsevennernes missionsarbejde i Mexico. Og de kom fra Canada, og deres ansvar, det var, de havde mange missionærer i Mexico. Og pludselig så spidsede jeg ører, så siger jeg til dem, kan jeg få en snak med jer, når vi engang har spist? Og det aftaler vi så, og så sætter vi os ned bagefter. Og så fortæller jeg den her oplevelse. Og siger til dem, giver det noget mening omkring Puebla, at Puebla har brug for min hjælp? Og så begynder tårerne at trille ned af deres kinder. Og så siger de, i Puebla, der er der lige to af vores præster, lokale præster, der er blevet myrdet. De er faktisk blevet korsfæstet. Og det var faktisk katolikker, der havde gjort det. Heldigvis er situationen blevet lidt bedre i forhold til vores forhold til den katolske kirke. Og der er sådan et mismod iblandt menighederne, at de har mistet to af deres præster. Så ja, der er brug for hjælp. Og når jeg kom hjem derfra, så havde jeg en samtale med to af vores direktører for vores tv-arbejde, KKR's tv, Bjørn Lind og John Mester, og de skulle til en konference i USA, og så det har været i 88, og så siger jeg til dem, når I alligevel er derovre, så er der ikke langt ned til Mexico, I kan ikke rejse derned. Og det aftalte vi så, de gjorde, og når det er sådan, at de kommer til lufthavnen, så står der to grupper for at tage imod dem. Og så bliver de kørt ned til Puebla, og alle pastorerne i byen er samlet, fordi der skal være en stor kampagne med Luis Palau. Den havde vi lige haft i København med Luis Palau. Så de er samlet der, og Bjørn og John kommer ind der og bliver præsenteret, og skal så introducere det, de har på hjertet. Og der sidder så de kampagneledere for Luis Palau, som har været med i København, og der stod vi jo blandt andet for at sende det på tv med møderne med Luis Palau i Forum. Og de siger så, inden at Bjørn og John kommer på, de to her, dem kender vi fra København. Dem kan vi sige god for. Og de stiller sig så frem og fortæller det, og det blev sådan anledning til en periode, at vi hjalp med at sende radio i Puebla. Og der kom nyt mod ind i blandt Guds folk igen i den by. Og jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg skal dele det. Jeg ved bare, at det blev ved, at jeg skulle dele det. Og måske der er nogen af jer, der finder jer i en situation, hvor I har bedt om ting, som Gud har lagt ned i jeres hjerter. I ved ikke rigtigt, hvordan I skal få det omsat. Så måske den her lille beretning, den kan give anledning til at tænke efter, at nogle gange, så leder Gud, så vi løber sammen med andre mennesker, der er med til at give det mening, det som Gud har lagt ned i vores hjerter. Amen. Så hermed så har jeg forsøgt at være lydig og give den del videre.
Ellers så vil jeg gerne tale til jer i dag om velsignelser. Jeg sagde lidt i aften som dette, at vi har jo i skriften de tre såkaldte store velsignelses ting, som bliver udtalt. Den agnitiske velsignelse, hvor Gud taler til Moses og siger, sig til Aaron og hans sønner, sådan skal I velsigne israelitterne. Sig til dem, Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Og så siger han sådan her, sæt mit navn på israelitterne, så vil jeg velsigne dem. En ret stærk proklamation, som blev brugt op igennem og stadig bruges op igennem historien. Noget, der fandt sted for så mange år siden, at det har indflydelse i dag, at sætte eller lægge Herrens navn på mennesker, når vi gør det, så vil Herren velsigne. Og så har vi den apostolske velsignelse i 2. Korinther 13:13, hvor det er sådan, at der udtales følgende, Herren Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med jer alle. Er det ikke dejligt, at vi har sådan noget inde i vores kristne tro? Velsignelse. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til, at det bliver mere og mere almindeligt, også på tv, med eder og forbandelser. Hvor man taler om satan og kræftemme, og jeg ved ikke hvad, altså sådan udtryk, som er så nedgørende. Der er ikke nogen, der vil have kræft, skal æde os, vel? Man skal ikke bruge sådan et udtryk. Vi er kaldet til at velsigne. Og det, jeg gerne vil dele lidt omkring i dag, det er så det vi sådan populært kalder den messianske velsignelse. Fra Efeserne 1 og vers 3. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse. Hvis du går tilbage og læser om den agnitiske velsignelse, som jo bruges, folkekirken er meget flittig til at bruge den velsignelse, og for øvrigt også den apostolske velsignelse, som jeg tror, vi pinsefolk har noget at lære omkring. At bruge, at udtale velsignelse. Og hvis du læser i 5. Mosebog 28, så kan du se lidt om, hvad den velsignelse indebærer. Den skal komme over dig og nå dig. Den skal komme ind i dit hjem. Og så videre. Der er en hel masse, der tales om det, og det skal jeg ikke gå ind i, for jeg skal tale om velsignelsen i Kristus. Men allerede dengang, så var det sådan, det var så naturligt, jeg sagde lidt om dette i aftes med Zakarias og Elisabeth, der var kommet op i årene, han var præst, hun var også ud af præsteslægt, og de havde ikke kunne få børn. Og så er det, han har sin oplevelse derinde, når han bliver udvalgt ud af 1.000 præster, så falder løjet på ham, at i dag så er det ham, der skal gå ind og bringe røgelsesofferet derinde. Når han står derinde, så kommer englen Gabriel på besøg. Den havde han ikke regnet med. Han havde bare været optaget af, det var jo en ære. Forestil dig ud af 1.000 præster, at løjet falder på dig, at du får lov at gå ind for at bringe ofre og være i Guds nærvær. Og pludselig så står englen der og fortæller om, at dine bønner, de er hørt. Nogle gange så kan man blive overrasket over for bønnesvar. Ikke? I virkeligheden skulle vi jo ikke blive overrasket over, fordi han hører os, når vi beder. Men det er jo nok ikke kun Zakarias, der er blevet overrasket, når det er sådan, at vi har fået bønnesvar. Nogle gange så kommer det hurtigt, og nogle gange så tager det tid. Og man kan sige, her der havde det taget tid, de var kommet op i den alder, hvor de var blevet gamle. Og fordi han ikke tror på det, englen siger,
Det lyder simpelthen for fantastisk i den alder, han er kommet i nu. Så bliver han stum. Og det blev ikke bare ham selv, der opdager det, fordi folk stod udenfor og ventede på, at han skulle komme ud og lyse velsignelsen over dem. Forestil dig, hvordan et samfund er, når alle lever under for, vi ønsker Guds velsignelse ind over vores liv. Hvis du læser hele Gamle Testamentet igennem, så er der få undtagelser. Ellers så hørte det kun det jødiske folk til med Guds nærvær og Guds velsignelse. Men når du bevæger dig ind i Nyt Testamentet, så er hele talen om Jesu offer, lidelse, hans død, hans opstandelse, hans himmelfart, at han har taget plads ved faderens højre hånd, bærer vidnesbyrd om, nu der åbnet op for os alle sammen til fællesskab med Gud. Det er sådan lige før, man kan blive småsagelig. Vi kan alle træde ind i Guds nærvær, selvom at vi endnu ikke er i himlen, så i vores ånd kan vi træde ind foran Guds trone, fordi der er banet en ny og levende vej ind foran faderens åsyn ved Jesus Kristus. Og her i Efeserbrevet, så når Paulus udtaler det her, lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i Kristus har velsignet os med al himlens åndelige velsignelse, så fortsætter det altså i vers efter vers efter vers efter vers, hvor der står om i ham, i Kristus, om alt det, vi er blevet velsignet med. Og se, helt fra begyndelsen, når Gud skaber mennesket, det første, han gør, det er, når han skabte mennesket i sit billede. Han skabte dem som mand og kvinde. Allerede der blev det lagt fast, der er to køn. Det er ikke altid, de ser så kønne ud. Men der er to køn. Gud skabte os som mand og kvinde. Og så står der, han velsignede dem. Se, det ligger i Guds hjerte, ønsket om at velsigne. Vi kender også allerede i begyndelsen af vores Bibel, det går galt. Adam, han giver Eva skylden, og Eva, hun giver slangen skylden, og så videre. Og siden, så har vi givet skylden videre for alting. Og det alvorlige i det, det er jo faktisk, Paulus, han bruger et udtryk i Romerne 3, at alle har syndet og mistet herligheden fra Gud. Men se, det er det, Jesus kommer ind i denne verden for. Det er, at vi skal få herligheden tilbage. Vi skal blive et tempel for Guds ånd. I kender sikkert den her sætning, ved mig, arme synder, jeg synder dagligt og fortjener ædel straf. Den er altså ikke udsprunget af skriften. Fordi at det, som skriften taler om, det er, at der sker noget i vores liv, når det er sådan, at vi oplever Jesus. Vi bliver faktisk Guds børn. Og hvis du lægger mærke til næsten alle brevene, Paulus skriver, så begynder de med til Guds hellige. Han skriver til de hellige. Han skriver ikke til synderne i Efesus. Han skriver til de hellige i Efesus. Der er altså noget, der gives videre. Hvor det er en ny position. Og det er det, velsignelsen handler om. Det er en ny position. Tilbage i, skal jeg gå tilbage, for nogen af jer var slet ikke født på den tid, tilbage først i 70'erne, hvor vi oplevede Jesusvækkelsen i Danmark, som berørte tusinder af mennesker. Vi oplevede i København på Strøget i forbindelse med Storke Springvand, der havde vi masser af friluftsmøder. Og det ændrede sig fra, det var det store stykke Storke Springvand, til et sted, hvor hundredvis af mennesker blev frelst. Oplevede livsforvandling. Vi har set mennesker, der grædende kom frem og stod der og ville give deres liv over til Jesus foran en skare af mennesker, der stod for at følge med. Og jeg husker, der var engang en grønlænder, han vendte sig om og sagde til de andre, han var kommet frem. Han var kommet i det, vi kalder syndenød. Han havde bare brug for Jesus. Og så vendte han sig om til de andre, og så siger han, kom frem, I har også brug for det, ligesom mig. og vidunderligt at opleve. Og se, og Jesus tog
Også dengang så tog han mennesker i alle mulige sammenhænge. Prostituerede, tyve, røver, dygtige folk, som havde ting i orden, men bare havde brug for at opleve livsforvandling. Fordi det er ikke et spørgsmål om mængden af synder, det er et spørgsmål om at være en synder og så opleve livsforvandling. Det er ikke altid alt det, vi gør. Det er den position, man befinder sig i. Men dilemmaet er, hvis man får mere fokus på at fortælle historien om alt det, der var før, end historien om alt det, der er efter. Vi havde faktisk så mange narkomaner, der blev frelst og blev døbt og tillagt menighed og så videre. Og de havde nogle dramatiske vidnesbyrd, nogle af dem. Og så kan jeg huske, der begyndte at komme nogen fra kirken. Jeg var ungdomspræst dengang, der kom nogen fra kirken og sagde, at er det nødvendigt for os? Og det var nogen, der var vokset op i kristne hjem og altid var kommet i kirken. Er det nødvendigt for os at gå ud og gøre en masse syndige ting, for at vi kan aflægge et sådan fantastisk vidnesbyrd? Og jeg kan huske, det gik op for mig, her er der noget, hvor det er vigtigt for os at få en betoning på, nej, det er det absolut ikke. Fordi det er ikke det fantastiske, hvad vi er frelst fra. Det fantastiske, det er det, vi er frelst til. Og det er det, som Paulus åbner op for, når han taler om velsignelse. Så siger han sådan, for før verden blev grundlagt, det er jo interessant, at før Gud skaber, har Gud i ham, altså i Kristus, udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. I sin gode vilje forudbestemte han os til barnekår hos sig ved Jesus Kristus. Til lov og pris for hans nådes herlighed, som han har skænket os i sin elskede søn. I ham, kommer det igen, i ham har vi forløsning ved hans blod. Tilgivelse for vores synder ved Guds rige nåde, den gav han os i rigt mål med al visdom og indsigt ved at lade os kende sin viljes hemmelighed ud fra den gode beslutning, han selv forud havde fattet om den frelsesplan for tidernes fylde, at sammenfatte alt i Kristus. Både det himmelske og det jordiske, i ham har vi også fået del i arven. Vi som var forudbestemt dertil ved Guds beslutning, for han gennemfører alt efter sin viljes forsæt, så vi kan blive til lov og pris for hans herlighed. Vi som allerede forud havde sat vort håb til Kristus. I ham blev også I, da I hørte sandhedens ord, evangeliet om jeres frelse. I ham blev også I, da I kom til tro, besejlet med forjættelsens hellige ånd, som er pantet på vor arv, indtil forløsning kommer fra hans ejendomsfolk til lov og pris for hans herlighed. Bare det her lille afsnit, det fortsætter faktisk. Det her lille afsnit, den ene gang efter den anden, så taler det om, at i ham har vi fået en anden position. Nu er det ikke mere mig ved arme synder. Nu pludselig så er jeg blevet en del af Guds familie. Jeg sagde lidt om det i går, hvor det er sådan, at når Jesus træder ind i denne verden, så træder han ind i denne verden som Guds enbårne søn. Men når han træder ud af denne verden, efter at have fuldbragt sit værk på Golgata, gjort alt det, han skulle gøre for os, var opstandet og faret til himmels, så fremover omtales han i det Nye Testamente som den førstefødte blandt mange brødre. Og der er altså forskel på, om man er enbårne. Jeg har giftet mig med et enebarn. Svigerfar, nu er han hjemme hos Herren, men det sagde han mange gange, når vi sad derhjemme på Bornholm. Og så sad han og smilede på den anden side af bordet, og så siger han, ja Jørgen, I skal jo arve det hele. Og så siger jeg, nogle gange for at drille ham, så siger han, svigerfar, den regnede jeg ud inden, at jeg giftede mig med Lis. Han var fisker. Ham og hans bror havde en båd i fællesskab om sommeren, så sejlede de med turister ved Helligdomsklipperne, havde været deres egen turistbåde, som de lå og sejlede med der, så måske nogle af jer har sejlet med svigerfar der.
Og så havde de Bornholms største privatejede havn på Bornholm også. Så jeg, nogle gange, når han begyndte sådan at sige, den har jeg regnet ud, svigerfar, for jeg giftede mig med den eneste, den enborne. Der var kun Lis i familien der. Og svigermor, hun valgte mig endda selv. Hun er også hjemme hos herren, så hun kan ikke komme efter mig. Men der er jo forskel på, om man kun er den enborne eller den førstefødte. Jeg er den førstefødte, vi er tre brødre. Og her forleden, så lige skal jeg mig opmærksom på, der var et tv-program, hvor der var en, der havde, var det 22 børn. Jeg ved ikke, om de havde fjernsyn, eller de ikke havde fjernsyn. I hvert fald havde de fået 22 børn. Men når Gud tænker i de baner, så tænker han jo i, at det han gør i vores liv, det er, at han bringer os ind i en ny position. Vi bliver født af Gud. Vi bliver ikke adopteret af Gud. Vi bliver født på ny, født af Gud. Vi fødes ind i Guds rige. Gud bliver min far. Og når Paulus skriver sit brev her, så skriver han også til dem om, han beder om, at de må få visdoms åbenbaringsånd. Fordi at det er jo din forståelse af, hvem der er, der afgør, hvordan du lever dit liv. Hvis du ikke forstår, hvem du er i Kristus, så kan du jo ikke nyde godt af alt det, der er blevet dit. Hvis det er sådan, at jeg går rundt hele tiden med en bekendelse, der siger, vi er mig arme sønder, jeg sønder dagligt og fortjener edelstraf, så kommer det jo til at påvirke dit liv. Så forventer du jo at sønde hver dag. Men hvis det er sådan, at du begynder at få en fornemmelse af, jeg er blevet født af Gud, til at være et Guds barn. Og jeg er blevet medarving sammen med Kristus. Vi har endda fået et pant på vores arv. Vi er blevet beseglet med Helligånden. Det er pantet på vores arv. Og i det tredje kapitel, der taler han jo om dette, hvor han bruger udtrykket, at hedningerne er medarvinger, medindlemmet i lægemet, og har medandel i forjættelsen i Kristus Jesus, i kraft af det evangelium, som jeg blev tjener for ved Guds nådegave. Det er altså, det er så tindrende klart, at det at være en kristen, det betyder, at jeg, Gud er min far. Han er min himmelske far. Og jeg ved ikke, hvordan du har det, men jeg ved, hvordan vi har det med vores børn. Vi er jo blevet oldeforældre for øvrigt. Og nummer to er på vej. Det er Karoline, som nogle af jer kender, der har venter nummer to. Og det er jo herligt. Så nu er de begyndt at kalde mig oldefar. Og det er også herligt, ja. Det er det faktisk. Men det, der er endnu herligere, det er at vide, at jeg har en far i himlen. Og jeg er hans barn. Og jeg ved, hvordan vi har det i forhold til vores børn. Ligesom jeg oplevede det med min egen kære mor for mange år siden, så kom jeg til min hjemmenighed og skulle være præst der. Og så, og det var da vi flyttede fra København til Randers i en kort periode, og skulle hjælpe med noget der. Og så er der en, der dør. Og så det er der jo altid i en menighed. På et eller andet tidspunkt er der et dødsfald, og så skal der begravelse til, og familien ringede, og vi havde samtaler. Og næste gang telefonen ringede, så var det min mor. Og så siger mor til mig, at den og den er død. Så siger jeg, det ved jeg godt, mor. Jeg har talt med familien. Og så begynder hun at fortælle mig om alt det, jeg skal huske i forbindelse med begravelse. Og af respekt for min mor, så lod jeg hende tale færdig. Og så når hun var færdig med alle de gode råd, alt det, jeg skulle huske, så siger mor, det er ikke for at vil genere dig, men jeg tror faktisk, jeg har flere begravelser, end du har været til. Og så begyndte hun at le i den anden ende af telefonen, så siger hun, ja, det har du jo selvfølgelig, siger hun så. Men det var bare for en sikkerheds skyld. Og jeg kan huske, der gik det op for mig. Hele livet, jeg har begravet hende i dag, men hele livet, så ville jeg være hendes søn, lige meget hvad jeg var.
lige meget hvad min opgave var, så vil jeg være mors søn. Og jeg tror, at vores far i himlen har det på den måde. Vi er hans børn. Vi er blevet født ind. Jesus anerkender os som nogen, der hører med hos ham. Han er den første fødte blandt mange. Og hele vejen igennem Efeserbrevet, jeg elsker det brev, ønsker det i kirkehistorien har fyldt noget mere, så har der været mere glæde og jubel over dette at være en kristen. Fordi det åbner op for den position, at jeg er velsignet med alt det, der findes i himlen. Lige meget hvad det er. Lige meget hvad det er, Gud står inde for, så er jeg velsignet med det. Hvis du læser i den gamle oversættelse, der hedder det Jesu ypperste præstelige bøn, Johannes 17. Nu står det Jesus sidste bøn, det er det altså ikke. Han bad både i Gethsemane, og han bad på korset også. Men når det er sådan, at man læser den bøn, han beder der, så beder han for disciplerne. Og så beder han for alle dem, der kommer til tro. Og så siger han sådan her, den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem, for at de skal være et, ligesom vi er et. Jeg i dem, og du i mig, for at de fuldt ud skal blive et, for at verden skal forstå, at du har udsendt mig og elsket dem, som du har elsket mig. Han taler altså om, at han har givet en herlighed. Og jeg tror, det er vigtigt for os at forstå, at den herlighed, menneskeslægten mistede i syndefaldet, det er den herlighed, han giver os tilbage. At vi bliver delagtige igen i Guds herlighed. Det er derfor, Helligånden omtales som herlighedens ånd. Og hvis det er, at, hvis jeg ikke, jeg vil anbefale dig, at du læser Efeserbrevet hjem, når du får en stille stund, fordi at der åbnes op for, der er så meget Gud har til os, der er så meget han vil øse ud over os, der er så meget han vil velsigne os med. Men hvis det er sådan, at vi ikke forstår, altså det svarer jo til, hvis jeg var indskrevet i sin tid, da den gamle Mærsk Møller der, da han døde, og testamentet det blev åbnet op, og hans tre døtre, de stod nævnt i testamentet, de er sådan set ret velhavende. Og så der var en tilføjelse, mens han var ved sin fulde fem, at Jørgen Christensen er også skrevet ind i testamentet. Jeg er sikker på, så har jeg ikke kørt i min gamle Mercedes, der er ved at ruste op. Fordi at så var jeg jo blevet medarving til noget helt andet, end det jeg har tilgang i lige nu. Og se, det er jo det, som Efeserbrevet åbner op for, at vi er blevet medarvinger. Og vi har fået et pant på, at vi er medarvinger. Vi er blevet beseglet med Guds Helligånd. Du kan ikke være født på ny, uden at Guds ånd tager bolig i dit indre. Det er det, der sker påskeaften, når han ånder på disciplen og siger, modtag Helligånden. Så for første gang i verdenshistorien var der nogen, der blev født på ny. Og pinsedag, jeg plejede at kalde det ordinationsdagen, det er der, vi bliver salvet til tjeneste. Det er der bliver frigjort noget i vores liv, når det er sådan, at vi oplever, at Helligånden ikke bare tager bolig i os, men han kommer og salver os til tjeneste, så der skal flyde strømme af levende vand ud af vores liv. Så sæt dig ned og læs Efeserbrevet igen. Og inden du går i gang og læser, så sig, Helligånd, du som inspireret, til det her, der skulle skrives, som står i det her brev. Vil du åbne det op for mig og begynde at skabe liv i mit indre ud for det, der står skrevet? Så pludselig går det op for en. Wow. Den salvelse og den herlighed, Jesus bragte ind i denne verden, det er det, Helligånden vil formidle ind i dit og mit liv. Det er det samme, han vil gøre i vores liv. Og
skal jeg lige være at sige sådan lidt spøgefuldt. Det er bedre at vende sig til det nu, frem for at skal gå rundt og være chokeret i evigheden, når det er sådan, at du når frem og opdager, hvad det er sådan, at Gud i virkeligheden har kaldet dig til at leve i. Hvis du læser åbenbaringsbogen igennem, så får du et klart billede af, at Gud har tingene under kontrol også i fremtiden. Alt er under kontrol. Og det er ikke for at slukke modet hos jer, men den her jord kommer altså til at forgå ifølge skriften. Det kommer til at brænde op det hele. Men Gud skaber en ny himmel og en ny jord, hvor der ikke findes synd og død og ulykke. Og det er derfor, at vi skal have del i alt det, Gud har kaldet os til at leve i, så vort land kan blive velsignet igennem Kristi menighed, uanset hvad der står på kirkebygningen. At tusinder og atter tusinder af mennesker skal opleve livsforvandling. Jeg ved ikke, om I er klar over, hvor stor vækkelsen er. Den er så stor, så i Nigeria, så er de ved at bygge en kirke nu med plads til 7 millioner mennesker. Og det er bare buller løs. Der er allerede 4 millioner, der er sædepladser til den, men det er ikke stort nok nu. En del af det er jo en frugt af Reinhard Bonkes tjeneste i Afrika. Reinhard Bonke alene bad med ca. 76 millioner mennesker til frelse. Jo, det er også en slags, ikke? Guds rige har vi brug for, det kommer til vort land. Og Guds rige kommer igennem hans folk, som er tempel for Helligånden, så der fra vort indre kan rinde strømme af levende vand. Så skal vi ikke sammen beslutte os for, at nu er det tid til vækkelse. De sidste tider begyndte altså allerede pinsedag. Det skal ske i de sidste dage, siger Gud, at jeg vil udgyde af min ånd over alle mennesker. Og det ville jo være sørgeligt, hvis det er sådan, at Danmark skulle være det eneste land, der ikke oplevede sådan en gennemgribende vækkelse, livsforvandling. At det påvirkede hele Folketinget ind i kongehuset, ud i hele sundhedssektoren, i undervisningssektoren osv., at vort land bliver gennemtrængt af Guds herlighed og Guds nærvær. Og jeg tror, det ligger i Guds hjerte. Og han har allerede tilvejebragt det. Men hvis man ikke læser testamentet, så er det svært at finde ud af, hvad man har arvet. Og der er mange, der ikke er bibellæsere. Det bliver sådan lige et lille øjeblik, så specielt hvis der kommer krisetider, så skal man lige se et eller andet. Men se, det er jo de fredelige tider, man forbereder sig til krisetider. At man får læst hele vejen igennem alt det, som vi er blevet velsignet med. Hvis det er sådan, at jeg ikke ved, at jeg er velsignet med, at Gud vil lede mig, og han vil være med mig alle dage ind til verdens ende, så kan jeg hurtigt havne i en situation, hvor det er sådan, at jeg begynder at tænke, han har glemt mig. Hvor er han henne? Han har glemt mig. Men det har han ikke. Men der kommer stunder i vores liv. Jeg havde sådan for mange år siden, så havde jeg vi havde lige bygget et nyt træhus, vi havde i Ballerup. Og jeg synes, det var en lang, svær periode. Og jeg skal ikke gå i detaljer omkring det, men en dag, hvor det var sådan, at vi havde vores bedestund, vi sad op på første sal og skulle bede sammen, så siger jeg til Lis, jeg orker simpelthen ikke at blive ved med at bede om det samme. Jeg magter ikke at blive ved med at nævne det samme. Jeg kiggede på hende, og så siger jeg nægter at bede. Og ligesom så lidt forskrækket ud, det kan jeg godt forstå. Så siger jeg, jeg skal nok sidde her, mens du beder. Men jeg beder ikke med. Fordi at det kan ikke være rigtigt, at jeg skal blive ved med at sige de samme ting om og om igen. Og det har stået på i nogle år. Nogle ting, vi har bedt om.
Så jeg sad simpelthen og nægtede. Jeg var stædig. Man er jo ikke ydet for ingenting. Og der gik der 14 dage eller sådan noget, hvor hver dag, så sad jeg der, Lisund sad og bad, og jeg sad der og var stædig og ville ikke. Og så en dag, så begyndte Gud at tale til mig. Og så måtte jeg jo omvende mig. Og så greb Gud ind. Han havde bare brug for en omvendelse fra min side. Og nogle gange, så er der ting, som Herren begynder at pege på. Og han siger, slip det. Tilgiv. Lad det gå. Tag det ikke ind over dit liv. Ret dit blik imod dig. For lutter gode og fuldkommende gaver, siger skriften, kommer ned fra himmellysenes fader. Gud har noget godt til dig. Og du vil gøre dig selv en tjeneste med at sætte dig ned i dag og læse Efeserbrevet igennem. Så skal du bare se, hvad der sker. Pludselig så åbnes det op og siger, at frem for vi spejler os i kirker med masser af programmer, så begynd at spejle dig i Guds ord. Fordi at så forvandles du fra herlighed til herlighed, siger Paulus i 2. Korinther 3. Vi forvandles efter det billede, vi skuer. Bibelen tales der om som et spejl. Og når det er sådan, at jeg skuer ind i det spejl, så det billede, jeg ser, det jeg læser i skriften, det forvandler mig. Så jeg forvandles til det billede, jeg skuer fra herlighed til herlighed, sådan som det kommer fra den Herre, som ånden er. Og det vil sige, at Helligånden skaber forvandling i dit liv, så bliver det ikke tag dig sammen. Der er alt for meget tag dig sammen kristendom. Så bliver det tag imod. Fordi det bliver anstrengende, at altid skal gå og tage sig sammen, ikke sandt? Jeg er ikke den eneste, der har prøvet det, vel? At man skal, nu skal du også tage dig sammen. Du skal bede så meget, du skal læse så meget. Og jeg tror på, det er godt at både bede meget og læse meget. Men det er at tage imod den ånd, som hjælper dig med at bede. Som åbner skriften op for dig. Som viser dig, at i Guds hjerte, så er du allerede velsignet. Det ligger der allerede. Der er skrevet et nyt testamente. Det gamle testamente, der hvor du kun sådan lige ganske kort omtalte, at der skal komme en tid, hvor det er sådan, at hedningerne, det er sådan nogen som dig og mig, også bliver inkluderet. Ellers så drejede det sig, Gamle Testamente primært drejede sig om, hvad Gud gjorde iblandt det jødiske folk og igennem det jødiske folk, og den velsignelse, der lå ind over dem. Men da Kristus træder ind i verden, så åbnes det op for alle mennesker. Sådan set lige meget, hvad ens baggrund er, hvad man har været igennem. Paulus han siger om sig selv, at han var den største synder. Sådan anså han sit liv. Han siger, derfor kunne Gud også fuldt ud komme til at vise sin nåde imod mig. Så han stoppede ikke der med at bare sige, at han var den største synder, der fandtes. Men han talte om vidnesbyrd om, hvordan Gud kunne gribe ind i hans liv og forvandle det fuldstændigt. Og fra dag af, der begyndte han at skrive til de hellige, som han forkyndte evangeliet for, hvis liv blev forvandlet. Halleluja. Så jeg har lyst til at udfordre dig og sige, at jeg vil ønske for dig, at du da tager en beslutning og siger, fra nu af, så vil jeg være optaget af, hvad det er, jeg er velsignet med. Hvad Gud har til mig. Hvad Gud vil åbne op for mig med. Og det er på alle områder, Gud vil velsigne. Han vil åbne himlens sluser over os. Han vil velsigne din økonomi. Han vil lægge til rette for dig med job. Han vil åbne døre for dig, som andre ikke kan åbne, og som du slet ikke selv har kunnet åbne. Han vil tage hånd om dig på alle områder. Og nogle gange, så må man stå i en situation, hvor det er sådan, at omstændighederne er imod en. Nogle gange, det ved vi jo, det der sker i Afghanistan nu, der er kristne, som mister livet. Og set grufulde billeder om kristne, der bliver korsfæstet i Afghanistan nu af alt det, der foregår der. Men det mest vidunderlige ved det er,
Selvom vi dør, skal vi leve. Fordi vi er skabt som evighedsvæsener. Og vi skal altid være sammen med ham. Alt har han under kontrol. Halleluja. Skal vi kalde på Herren? Og kalde på, at Herre, lad det være sådan, at den her dag bliver et skæringspunkt i mit liv. Hvor jeg kommer til at studere skriften som et nyt testamente, jeg er indskrevet i som arving. Så jeg begynder at se, hvad det er, Gud har til mig. Jeg begynder at forstå, at det her, det er til mig. Jeg har hørt mange igennem årene sige, det med nådegaverne, det er ikke rigtig mig. Med åndsgaverne. Det er så, fordi du ikke har læst skriften. Det er for dig. Og du skal ikke fungere som mig, og jeg skal ikke fungere som dig. Men Gud har ting, han vil udruste dig med. Gud har ting, han vil velsigne dig med. Gud har ting, han vil gøre i dig og igennem dig. Gud har ting, han vil åbne op for dig. Ja. Og nogle gange så bliver det altså sådan ekstra spændende, når der begynder at ske ting og sager, som den, jeg fortalte om med Argentina, at pludselig får man sådan en hilsen. Man har aldrig hørt om den by før. Og så pludselig er der et sammenhæng. Og jeg har nogle gange tænkt på, hvorfor i verden lille mig, som står dernede i Argentina og underviser, skulle være redskab til, at der kommer hjælp til menigheder i Puebla, som havde mistet modet, fordi at tre af deres pastorer var blevet korsfæstet og slået ihjel. Hvorfor skulle det hele vejen omkring Danmark og så over til Mexico? Det har jeg ikke svaret på. Jeg har aldrig selv været i Mexico. Jeg føler heller ikke noget kald til, jeg skal, ligesom jeg ikke føler kald til Grønland, jeg føler heller ikke kald til, at jeg skal rejse til Mexico. Og nogle gange kan man være forundret over, at Gud leder og virker, som han gør. Men det viser jo bare, vi er kaldet til at vandre i forudberedte gerninger. Vi er faktisk skabt til at vandre i forudberedte gerninger. Tænk, at Gud har skabt dig, formet dig, dannet dig, til der er noget helt specifikt for dig, som han velsigner dig med, og kommer til at bruge dig med, kommer til at lede dig, kommer til at tage hånd om dig. Og pludselig er du i en situation, hvor det er, når du åbner munden, så kan du mærke, det her, det er ikke mig, det er strømme af levende vand. Amen. Far, vi takker dig. Tak, at du gav det allerbedste, du havde, din enbårne, din eneste søn. Fordi du ville have mange sønner og døtre. At du ville kalde os tilbage. At du ville iklæde os igen den herlighed, som vi har mistet på grund af syndefaldet. Alt det, vi blev født ind i, uden dig, uden dit rige, uden dit nærvær. Men jeg takker dig for, at du har løskøbt os med dit blod. At du har besejlet os med din hellige ånd. Og far, så takker jeg for, at vi fornemmer, at der er noget, som du vil i den her menighed, i den her tid. Og ikke bare i menigheden, men igennem menigheden. Og jeg vil bede for alle de hellige i Skjern. Hvad en sammenhæng de kommer i, så vil vi velsigne dem. Og vi må, Herre, vi vil bede om, at vi må se og opleve sådan en åndens enhed til herliggørelse af dit navn og til fremme af dit rige på den her egen. Jeg vil kalde på en ny vækkelsestid. Jeg vil kalde på et nyt gennembrud. I Jesu navn. Jeg vil kalde på et nyt gennembrud. Tak, at du vil manifestere dit nærvær, Helligånd. Lige nu kalder vi på dig. At du manifesterer dit nærvær, din herlighed.
Halleluja. Jeg ved ikke, om det kunne passe, hvis vi sang den dag igen, halleluja, dødens magt er brudt. Det er så godt at synge om alt det, Jesus har gjort for os, den der proklamation. Og så, vi tror jo på Bibelens lære om håndspålæggelse. Og håndspålæggelse bruges til mange ting. Håndspålæggelse, det er lige fra, at når man indsætter i tjeneste, eller udsender i tjeneste, eller man, Jesus tog de små børn i sin favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Det bruges i forbindelse med Helligåndens dåb. Og det bruges i forbindelse med helbredelse. Du har den ene gang efter den anden, hvor det er sådan, at Bibelen viser os noget omkring håndspålæggelse. Og jeg tror på betydningen af håndspålæggelse. Jeg har... jeg ved ikke, Lisbeth er nok derinde, ikke? Okay. Ja, okay. Jeg har lyst til at lægge mine hænder på jer, hvis Lise og jeg må velsigne jer, Tom. Og I andre for lederskabet, og hvem som helst for menigheden, som har et ønske om at blive velsignet. For jeg tror, at det har vi jo fået bekræftet, når vi kommer over, inden vi kørte over den her følelse af, der er noget, som Herren vil lade bryde igennem nu. I har været igennem mange vanskeligheder og trængsler osv. Det er ikke den eneste menighed i landet, der har oplevet. Der er også nogle stykker i Johannes åbenbaring, som var lidt af hvert igennem. Men på grund af, at de holdt fast, så sejrede de. Der er faktisk så til alle menighederne, så lyder det, den der sejrer, og den der har ører, hører, hvad ånden siger til menighederne. Og jeg tror på, at det er en ny tid, der tages hul på. Og det er sådan, at Gud kommer til at sende folk i samme grad, som I åbner jer op for Helligånden. For det, der kommer til at ske, når folk kommer ind der, hvor Helligånden får lov at virke, det er, så bliver de kaldet og draget ind i Guds rige. Nogle gange så tror vi, det er os, der skal overbevise, men det er altså ham, der skal overbevise. Amen. Så kan vi synge det? Så skal jeg nok flytte mig, så I kan se, hvad der står. Og så, at vi kunne bruge tid og velsigne. Jeg har sådan lyst til, at alle jer, som sidder med i lederskab, at vi velsigner jer først, og så vi sammen begynder at velsigne og forløse og tale Guds rige ind over den enkelte. Og jeg vil være forundret, om den profetiske salvelse ikke forløser profetiske ord, måske helbredelse, måske andre ting, som ligger i Guds hjerte. Det at give plads til det og